Det er lang tid siden, man har hørt noget fra de tre herrer bag mig. Jonas Brothers, og der kommer nok også til at gå et lille stykke tid til, fordi det var meningen, de skulle starte deres turné på fredag, men de har simpelthen aflyst hele deres turné. Den er aflyst. Drengene siger selv, at det er på grund af uenigheder omkring musikken. De kan ikke rigtig blive enige om ting, og jeg sidder bare og tænker, om det kan være. Det kan jo være, at Jonas Brothers går hen og går i opløsning.